Hej, det er Jan fra Jøni. Jeg vil i dag lave et lille forsøg med en branddør, BD30 branddør. Dem har rigtig mange af herhjemme. Jeg har fået en forespørgsel fra en brandstation, som ønsker at bryde igennem døren, sprøjte vand på bagsiden af døren, uden at være til stede. Grunden til, at de har den forespørgsel, det er, de er bekymret for nogle knaldgasser, brand i røg, der eksploderer. Så jeg sætter kamera om øjeblik, og så sætter jeg udstyr op. Og inden jeg gør det, så vil jeg lige vise jer, hvad det er, jeg vil bruge. Jeg har en... skal se her, den er der. Der har jeg min maskine, og jeg har min vakuumplade, og her ved siden af, der har jeg min lille kompressor, min lille omvendte kompressor. I stedet for at lave trykluft, så laver jeg vakuum. Og det, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har brug på at sætte det op, men I følger bare med. Så prøver vi lige at se, hvor lang tid, hvad der sker. Nu er vakuumpumpen ved at køre. Pladen er sat på døren. Den kan klare 1000 kilo lige træk. Så nu har jeg noget, der sidder fast på vores dør. Så sidder min maskine klar. Tænder på min. Så får jeg sådan en vej. Nu står den sådan set bare og sprøjter vand på bagsiden. Og der sker ikke mere, at den spreder bare. Boremaskinen kan ikke komme længere igennem. Den har en vandring på 140 mm. Og om det er træ, eller det er metal, eller det er aluminium, eller det er rustfri stål. Vi hænger bare fast. Hej igen. Anden forsøg med at lave hul i en BD30 dør. Døren står her. Og vi har lavet et hul. Det gik rimelig nemt. Det var med et stålbord. Så prøver vi lige med et træbord i dag. Vi ser hvordan det kommer til at fungere. Udstyr det samme. Tænder på maskinen. Og så går ud. Så er det her. Nu skal vi dreje vand på. Så er det gode maskine klar og ret. Og vi er gået. Vi har så hul på bagsiden, og vi har vand igennem. Så sprøjter vandet. Så er det rigtig for alvor igennem. Og dem bliver ved med at stå og sprede. Det gik nogenlunde hurtigt.
så hul på bagsiden, og vi har vand igennem, så sprøjter vandet. Så er den rigtig for alvor igennem. Og den bliver ved med at stå og brede. Og det gik nogenlunde hurtigt. Når så vi har lavet vores hul i vores dør, vi har sprøjtet vand ind på bagsiden. Nu vil vi gerne have mere vand derind. Så har jeg lavet sådan en fætter her. Vi kan kalde den automatisk tåse. Der er sådan, at den kan ekspandere. Når man bevæger håndtaget her, så udvider den sig. Det vil sige, hvis jeg putter den ind i hullet, og jeg trykker på håndtaget, så sidder den bare fast. Og de kan serieforbindes. Det vil sige, hvis man laver hul i en konstruktion, hvor man vil have rigtig meget vand ind. Men den dys her, den kan skiftes ud, men den her, den kan give 90 liter i minuttet. Og det er bare med en, så har vi en almindelig D-slange sat på. Men ind i hullet. Og 90 liter i minuttet på bagsiden. Det er godt gøre et eller andet. Prøv bare lige fin vare, et eller andet der. Det er fint. Vi har det, vi skal bruge.